Det dummeste et menneske uden handicap har sagt til mig er, hvor er du sej, du kan tage i fitnesscenter. Du nasser på samfundet, fordi du er på førtidspension. Det er også flot, at du kan gå i biografen. Jeg taler langsomt og tydeligt. Eller hvis jeg bare kører ud på gaden og kører min elkørestol og siger, at det er sejt, jeg kan køre rundt. Nogle gange taler de mennesker, som er normale, som om, at vi er børn. Jeg hedder Rasmus Nielsen, og jeg har cerebral parese. Ja, jeg hedder Sylvester. Jeg har flere fysiske handicaps, og jeg fik for lidt ilt, da jeg blev født. Og det har så gået ud over nogle af de kognitive centre oppe i mit hoved, hvis jeg har forstået det rigtigt. Mit officielle navn er Thomas. Jeg ved ikke, hvad mit handicap er. Det har jeg ikke fundet ud af i de par 50 år, jeg har eksisteret. Folk roser mig flere gange på en dag på baggrund af småting i forhold til mit handicap. Jeg er jo ikke 12 eller 8, eller jeg er jo 31 år, og jeg ved jo, at folk, der også er 31 år uden handicap, overhovedet ikke bliver rost for sådan nogle småting. Jeg synes, at det er lidt ligesom at blive talt ned til. Jeg prøver jo bare på at leve et almindeligt, normalt liv, som andre gør. Jeg er desværre på det, der hedder førtidspension. Så er der nogen, der mener, ja, så kan du jo sidde derhjemme og føde den af, uden at skal lave noget og bare få penge. Du har ikke noget at brokke dig over. Du lever som blomme i det ikke. Ja, det kan være en meget klaustrofobisk ting, kan jeg så kun sige til dem. Fordi et æg er jo meget, meget lille, så hvis man er blomme ind i midten, så er det meget klaustrofobisk, man kan ikke rigtig gøre noget. Og det er ligesom virkeligheden. De mennesker, som er normale, har svært ved at finde ud af, hvordan de skal tale til folk, som er måske lidt anderledes. At de bliver i hvert fald usikre. Jeg sad et eller andet sted ude i Vanløse og drak en kop kaffe og havde min avis, og så kom der nogen, og de genkendte så mig, og de sagde så, at ham der derovre, han er altså udviklingshæmmet, og han er mærkelig og speciel. Og så kommenterer jeg det og sagde til dem, hvorfor kommer I ikke over til mig og taler til mig, i stedet for at sidde og bagtale mig. Og de sagde til mig, hvad fanden bilder du dig ind? Ja, så gik jeg bare. Heldigvis er det sjældent, det sker. Men når det sker, så er det svært at undgå at blive påvirket af det. Der er der mange ting, jeg gerne ville som normale. Blende ind, og så ligesom kunne gøre ting ligesom andre. Blandt andet kunne tage mig en uddannelse, fordi det er federe at kunne selv vælge, hvor mange penge man vil tjene, så man ikke er afhængig af staten. Man vælger jo ikke selv at være handicappet, så desværre er det ikke noget, jeg kan undgå. Jeg vil ved første møde allerhelst gerne have, at folk ser forbi mit handicap og møder mig i øjenhøjde ligeværdigt, som de også selv gerne vil blive mødt. Jeg vil måske gerne have, at de siger hej og godt at se dig, i stedet for at give mig ros over, at jeg er til stede i lokalet. Tal almindeligt. Ligesom I taler til jeres omkringskreds. Vi er ikke som de andre. Vi er noget for os selv. Vi er, som vi er. Og det er der sgu ikke nogen, der kan komme og lave op på.